Og det betyder, at alle folk danser rygisneren. Hej, jeg hedder Polly. Se lige den her utrolige, fantastiske, fantastiske dans. Jeg hedder Vampirina. Kan du lave rygisneren? Kom så! Monster, monster, mumiehoved! Klo, klo, heksehop! Gysergang, gysergang! Kæmpe trump! Værsgo! Monster, monster, mumiehoved! Klo, klo, heksehop! Gysergang, gysergang! Kæmpe trump! Værsgo! Monster, monster, mumiehoved! Klo, klo, heksehop! Gysergang, gysergang! Kæmpe trump! Kom så, dans med os! Monster, monster, mumiehoved! Klo, klo, heksehop! Gysergang! Gysergang! Kæmpe trump! Kom så! Monster, monster, mumiehoved! Klo, klo, heksehop! Gysergang! Gysergang! Kæmpe trump! Værsgo! Monster, monster, mumiehoved! Klo, klo, heksehop! Gysergang! Gysergang! Kæmpe trump! Jeg elsker dem! Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.